Velkommen til Ballerup-krøniken 5, festival i 80'erne, der omhandler perioden fra 1980 til 1990. '80'erne blev indledt med, at den socialdemokratiske finansminister Knud Heinesen fortalte den danske befolkning, at Danmark finansielt var på vej mod afgrundens rand. Mere alvorligt og dystert kunne det næsten ikke blive. Så efter et mislykket forsøg med en venstre-socialdemokratisk regering, måtte Anker Jørgensen give op og overlade statsministerposten til den konservative Poul Schlüter, der ved hjælp af kartoffelkurer og lange seje træk skulle forsøge at få Danmark på økonomisk ret køl. Men det skulle tage lang, lang tid, som baghusrevyen i Ballerup sang. 80'erne blev et årti, hvor den danske befolkning lærte en række nye begreber, udtryk og personligheder at kende. Gorbachev, Reagan, Margaret Thatcher kom til at sætte den politiske dagsorden på verdensplan. Og med glæde og forhåbning om en bedre verden udtalte vi såvel perestrojka som glasnost på flydende russisk. Men også mere eksotiske gloser som falafel, shawarma og pitabrød flød let hen over danskernes læber. Vi gik i t-shirts af mærkerne Lacoste og Marco Polo, og yuppierne dansede til electro boogie og rap med udenlandske navne. Her i Danmark kunne vi da også være med, og der blev lavet fremragende dansk popmusik med Gnags, TV2, Tøsedrengene, Nana, Thomas Helmi, Snickers, Rugsted og Kreuzfeldt. Musik, som vi i dag, næsten 30 år efter, stadig nyder, fordi den i den grad har vist sig langtidsholdbar. Lotte Heise gik på Café Victor. Men de fleste af os andre nøjes med at tage klaphatten på og hæppe på de danske drenge, der kan knalde. For at holde den slanke linje gik vi i fitnesscentre, mens vi med undren og stadig stigende bekymring hørte om en ny, verdensomspændende sygdom, der hed AIDS. I Ballerup Kommune gik vi i den sidste halvdel af 80'erne i gang med vores store nye bykvarterer, Egebjerggård og Østerhøj, og en kraftig udbygning af Lautrupgård. Men her ved indgangen til 80'erne gik alt sin vandegang i Ballerup, hvor busser og tog næsten gik til tiden hver dag her fra den gamle banegårdsplads. Med travle mennesker og unge damer med opsat frisyr. Pederstrup var blevet hele Ballerup Kommunes rekreative åndehul op gennem 70'erne, hvorfra humørmarserne udgik. Som vi så det i sidste års krønike, hønsestrik i 70'erne. Og hvis man var til sang og dans, så var folkedanserne og Ryttergårdens spillemænd simpelthen lige sagen. Og disse kvitterede for lånet de smukke, nyrestaurerede bygninger på Ryttergården, Lindbjerggård og Pederstrupgård ved at stille sig til rådighed som frivillig arbejdskraft omkring det omfattende renoveringsarbejde. Og hvis man var mest til den del af kulturlivet, hvor man sidder og er den nydende part af andres udfoldelser, ja, så var der også rig lejlighed til det i Ryttergårdens Lo, hvor der var talrige fine arrangementer med lokale kræfter, såvel som kendte professionelle navne. Og kommunens børn fik også glæde af de idylliske rammer i det gamle landsbymiljø. Ikke bare sammen med far og mor, men også alene med kammeraterne og engagerede voksne, som nød arbejdet i ferien i selskab med skønne unger i nogle pragtfulde rammer. Der blev selvfølgelig også tid til bagning af snobrød i det nedbrændte båls gløder. Some boys go.
Og i Store Peters hus ved det gamle landsbygadekær boede en kvindelig keramiker, Lise Nørding. Hun kunne sit fag. Børnene kunne lide hende, og der var stor spænding blandt store og små, når milen blev åbnet, og de færdige, meget varme produkter kom ud i sommersolen. Og som mange voksne har erfaret gennem årene, så er det tit hurtigst og nemmest at klare oprydningen selv. Men måske ikke det mest pædagogiske. Her ved begyndelsen til 80'erne havde Ballerup Kommune stadig 4 kolonier, som blev brugt til såvel lejrskole som feriekoloni for kommunens børn og unge. De var strategisk spredt ud over hele kongeriget, samt i vort svenske broderland. Så der var ligesom noget for enhver smag, geografisk, kulturelt, naturmæssigt. Daværende viceborgmester Gert Søderlund, tidligere ungdomsskoleinspektør Allan Bjerre og alt for tidlig afdøde biografdirektør Vest Andersen, brugte et par uger til ved sommertide at besøge kommunens kolonier, og de havde fået den gode idé at medbringe et kamera og en mikrofon. Så jeg vil overlade mikrofonen og ordet til Gert, Allan og Arne og et ukendt antal dejlige unger fra Ballerup Kommune. Disse udmærket fordelte arealer anvendes til følgende formål. Forårskolonier, lejerskoleophold, foreningsarrangementer, pensionistophold. Kort sagt, feriekolonier, som ejendommene for øvrigt også er beregnet til. Som man let vil kunne fatte, er der en del regneri til disse feriekolonier, ikke mindst i skolernes sommerferie, så man har rationeret det til 3 perioder af 14 dage. Forældrenes behov for at slippe af med de uvorne unger er så overvældende, at man har lejet sig ind på fremmede steder. Til gengæld er der ingen kommunale aktiviteter for de efterladte forældre i den periode. Kilometer nordøst for Helsingborg ligger kolonien i de store skove ved Hannabadsåsen og søen. Et typisk stykke svensk natur, som nu er fredet, dog ikke for menneskene, som har en særlig evne til at værne om naturen. Hannabad Vestergård, stedets rette navn, overtog Ballerup Kommune i 63. Tre håll här uppe i Markaryd i sommar, på sommarlovet, och det är ju 36 barn plus en 4-5 ledare varje gång som kommer hit upp till oss, och det är då i 14 dagar och så byter vi och så kommer det nya igen ju, och så är det liksom över hela sommarlovet som det varar, och sen är det ju inte slut för vår del här då, utan vi fortsätter ju med kolonien fram till i oktober, men börjar när vi var. Der ligger en ude i. Jamen det ved vi da godt, at vi står oppe i stedet. Det er sgu da også Ved frokosttid arriverer Ballerup Bybus med 80 feriestemte børn og ledere. I dag, så går
går F. Kan I høre mig alle sammen? I går alle sammen efter mig. Bøtte Strandpark ligger i et sommerhusområde på Falsters østkyst, og af naturlige grunde ligger bygningerne imellem fyrretræerne. Og det andet hold, det bliver kaldt soppeholdet. Og når man stopper, så går man ikke længere ud end til knæet. Fordi så kan I også rende og bygge sandborg nede i kassen. Kom, det er ikke nogen brandmænd på vandmænd alle sammen. En anden verden finder vi i Vestjyllands. Her ligger Færings skole, midtvejs mellem Hvide Sande og Tyberøj. Midt i 50'erne byggede sognekommunen Færings skole i udkanten af byen. Nær Færingsø, nær Færing kirke og nær, som sagt, Færingby. Et mindre samfund. Alting er nær. Selv brugsen er en nærbutik. To af naturens vidunder står over for hinanden. De små børn og det store hav. Og den fredelige sandstrand indbyder til leg og sandslot. Under ferieopholdet oplever børnene ting og sager, der ikke stod på skoleskemaet. Turene går med bus til fiskerbyer og de mest børnevenlige badestrande, end også svømmebassiner. Gælder det Vesterhavets 4 meter høje bølger, må du kun bade med livline om maven. Ballerup Kommune overtog Færing skole i 67, og i 71 blev der også plads til lærerne, da man tog lærerboligen i brug. I dag er der plads til 81 børn, og efter indvielsen i 71 også til lærere og eventuelle ledere. De sibiriske afstande og de anderledes vejrforhold medfører, at kolonien mest benyttes af lejrskoler og feriekolonier. Farvel, du storladende Vesterhav og lille Færing. Turen går til Brændstoft. Ved Rinkenæs, omkranset af Flensborg Fjord, ligger Brændstoft. Teglværket, der fik fine fornemmelser og endte som herskabsbolig. Kolonien omfatter 80.000 firkantede meter jord i fredet tilstand. Udstykket i 27 andele, hver giver ret til en uges ophold. Ballerups 25 andele anvendes til lejerskoler og feriekolonier med en kapacitet på 56 elever med ledere. De større børn sørger selv for underholdningen, og ligesom middagsmaden må der forberedes i god tid. Svigtende genser. Det er der mere. Hvad er det nået så? Nu er skolen færdig igen.
De er Berlofs mindste borgere, der endnu ikke var gamle nok til sommerferieaktiviteter i Pederstrup eller på kommunens feriekolonier, havde heldigvis deres børnehave og sangene med Poul Kjøller. Her er vi i børnehaven på Tranemosevej i Egebjerg, hvor børnene om morgenen bliver afleveret hos pædagogerne i naturskønne omgivelser tæt ved Hareskoven. For igen at blive afhentet af mor eller far hen på eftermiddagen. Som det vil kunne ses af de følgende optagelser, var tilbudene både varieret og mange med drama, sang og dans, oplæsning, boldspil, træsløjt og meget andet. Jo, børnene havde det godt her i børnehaven i Egebjerg, som det forhåbentlig om lidt vil fremgå. Lad os et par minutter lige kigge inden for at høre, hvad de egentlig sagde og gjorde. Så blev det afhentningstidspunkt om eftermiddagen. Gensynsglæden var naturligvis stor, og så kan vi andre måske i dag forundres lidt over brillemoden. De var godt nok store. I 1981 tiltrådte jeg som borgmester og blev dermed Ballerup Kommunes bare tredje borgmester efter henholdsvis Ove Hansen og Kai Henning Burkhardt. De følgende minutter, hvor man får lejlighed til at følge begivenhederne på den for mig og Burkhardt meget indholdsrige dag, skyldes et videobånd, som Ballerup Krynken har fået lov til at låne af Kai Henning Burkhardts enke Ketty, som i dag nyder pensionisttilværelsen på plejecentret Lindehaven. Og det er faktisk netop her, at vi indleder den travle dag, hvor der skulle foretages de første spadestik til det nye plejehjem. Hele dagen var præget af besøg af vores venner fra East Kilbride i Skotland. Et samarbejde, som ikke mindst min forgænger satte meget højt, men naturligvis også jeg selv. Der var naturligvis besøg i de landlige omgivelser i Pederstrup, hvor gæster, politikere og embedsmænd nød det gode vejr. Lautrup Gård var i 70'erne blevet hele kommunens værkstedsskole.
og delegationen beundrede såvel de nye lokaler som elevernes produkter. Stolt fremvist af viseskoledirektør Henrik Hesbæk, som havde stået fader til denne pædagogiske nytænkning. Musikhuset lå bekvemt lige ved siden af, og da musikchef Jørgen Artby helt tilfældigt var hjemme og i øvrigt kendte alle de besøgende skotter, så blev man naturligvis inviteret indenfor til en lille en. Men vi var ikke færdige med spadestik og grundstensnedlæggelser. Vi skulle nemlig også nå at foretage de første indledende øvelser til det nye bibliotek på Banegårdspladsen. Så spaden blev skiftet ud med mursken. Og selvom ikke alle de officielle indbudte var lige færme til murfaget, så står biblioteket der den dag i dag. Og det står faktisk og ser ganske imponerende og solidt ud. Uberørt af de mange år. Selve ceremonien omkring det formelle borgmesterskifte foregik naturligvis på Rådhuset, og kommunaldirektør Erik Frøling overvågede, at alt gik korrekt til. Ja, jeg tillader mig uden for dagsordenen at tage ordet. Jeg vil gerne på den øvrige kommunalbestyrelses vegne rette en oprigtig tak. Du har omfattet Valder Kommune med en enestående interesse. Du har viet hele din arbejdskraft for kommunen og dens beboere. Og så din næste er Dine, der er skrækkerkogsborgmester Hjertelig. Om aftenen var der så fest i Baltophallen med taler og underholdning af blandt andre den lokale landskendte skuespiller Benny Hansen, fra Matador bedre kendt som Fide. Som opkomling i dette lokalrige er det pålagt mig at tale om hjemmefødingen Kai Henning Burkhardt, som for godt 60 år siden så dagens lys gennem Kiminovas tåger over Måløvs banker. I barneår... Vi er jo nået så langt i dette fest, så vi måske så småt kan begynde at sige du til hinanden. Jeg håber, at selskabet er begyndt at slappe af. Og så trådte man dansen indtil et passende tidspunkt til at bryde op på indfandt sig. Det havde været en meget lang dag. Festivalerne udviklede sig eksplosivt herop gennem 80'erne. Flere og flere danske og udenlandske grupper, kor, ensembler, ønskede at deltage i den traditionsrige augustweekend hver andet år. Og det stillede store krav til en præcis og stram logistik
demonstration. Det var selvfølgelig musikchef Jørgen Artby, der stod i spidsen for arrangementet. Men særdeles godt hjulpet af et stort, frivilligt hjælperkorps, der udgjorde sekretariat, pressetjeneste, lys- og lydteknikere, scenearbejdere, programfolk, plus et antal alt muligt mænd, der stod på pinde mange dage for at få arrangementet til at lykkes. Som sagt var Jørgen Artby helt ubestridt arrangementets naturlige omdrejningspunkt. Men han fik fremragende støtte af navne som John Olofsen, René Larsen, Ole og Bibi Søgaard, Inger Artby, John Gerving Andersen, Flemming Hansen, Egon Dyrskov og Lasse Mortensen fra Showforsyningen, foruden et utal af andre gode feer og fyre. Lad os nyde den gode stemning og de glade melodier fra Ballerup Festivalen 1983 og glæde os over gensynet med mange kendte ansigter. Skovlunde, Leif Nielsen. Vi har en til flere fra Ballerup. Det vil jeg ikke nævne med navn. Men jeg synes, vi mangler for at få treklang i det. En fra Måløv. Jeg ved ikke, om vi kan finde sådan en fyr, men lad os se, hvad navnet byder på. Gustav Blomberg. Disse Sankt Jakob-fyrer og fyrinder er efterhånden med en tradition og en god tradition i folkelig og kulturel liv i Ballerup. Og vi ved i alle tilfælde, at hvis I har oplevet noget af festivalen her, så har de arbejdet på højtryk.
Jeg kom fra Rådhuset og kom herud, og der synes jeg, det var bare pragtfuldt med alle de forskellige sprog, at jeg kunne høre. Bare på det lille stykke herhen til, det var herligt, synes jeg. At det kunne foregå her i Ballerup. Jeg var med i går og Skovlund Festival i sidste weekend. Jeg synes, det er alle tider til det. Det er jo skønt, at kommunen vil ofre sine arealer og alle sine midler til, at vi kan få dette vældige show her, som vi har bygget op med en dygtighed uden lige. Vi troede jo, at det, der skete med vores ben, det gik jo lidt ud over vores evner til at kunne klare alle af disse problemer, fordi i dag, der har de simpelthen stået i kø hele dagen. Og det er det, der er så hyggeligt, at folk de siger, jamen, jakobinerbenene, dem skal vi have. I 1935 fik Ballerup Politi for første gang lokaler på det dengang splinter nye rådhus, lige over for Møllen på Rådhusvej, med bolig til stationslederen. Her var man så indtil 1949, hvor kommunen af pladsmæssige årsager ikke længere kunne tilbyde politiet lokaler på rådhuset. Som erstatning fik man tilbudt lokaler i Møllens hovedbygning, som kommunen havde overtaget efter den sidste møller. Lokalerne på Møllen var dog efter politiets mening for små, og i stedet fik man tilbudt hovedbygningen på Knuds Minde af den daværende ejer, marmeladefabrikant Henry Petersen, i øvrigt til en pris på 234.000 kroner. Stationslederen SKS Svendsen havde første salen til privat brug. I stueplanen var der kontor til politiet, og i kælderen fandtes brummen. I starten var der 11 mand på stationen til at betjene Ballerup alene, og så måtte landbetjent Nørre Jensen tage sig af Harskov By og Værløse. De 11 politimænd på stationen var meget synlige i datidens bybillede, og rigtig mange ballerupere kendte betjentene Gersel, Freisig, Kapion, Vind Hansen, Rolfsted, Svendsen og Gunnar Christiansen. Hvad enten disse færdes på cykel eller i bil. Og alle skolebørnene kendte Olsager, for det var ham, der tog rundt på skolerne og underviste i færdselslære. Datidens Flemming Betjent. I 1963 afløste Svendsen A.V. Andersen som stationsleder, som i 1974 afløstes af A.K. Nielsen, og Ballerup Politis samlede styrke bestod nu af ikke mindre end 40 mand. Her i 1984, hvor disse optagelser stammer fra, var Eriksen blevet stationsleder, og man rykkede nu igen ind på det gamle rådhus efter 35 år på Knuds Minde. Ballerup Kommune havde nemlig i 1975 henlagt sin omfattende administration til det nye store rådhus på Dommergårdens jorde ved det kolde hjørne. Ballerup politistation blev i øvrigt udødeliggjort i tv-serien En by i provinsen. I 1985 udarbejdede kommunen en lokalplan for et nyttehaveområde ved Råmosen i Aarup. Og den 18. juni året efter deltog 250 mennesker i en generalforsamling i Baltophallen, hvor Råmosegård Nyttehaveforening blev stiftet. Foreningen havde været undervejs i flere år, i det nogle få mennesker allerede i 1972 var begyndt at anlægge nyttehaver på en del af Råmosegårds jorde. Inge Grønbæk, der på den stiftende generalforsamling orienteret om arbejdsgruppens forhandlinger med kommunen, blev valgt til foreningens første formand. For at komme i betragtning til en nyttehave skulle man være medlem af foreningen, og man skulle bo i Ballerup Kommune. Der blev udlagt nyttehaver på 150, 200 og 300 kvadratmeter, og der blev i øvrigt givet tilladelse til, at man kunne opstille et lille hus på de store grunde. På de mindre grunde kunne man opsætte kasser, hvor i man kunne opbevare haveredskaber. En snedkermester fremstillede et hus i den tilladte størrelse, Råmosehuset, som var godkendt af kommunen og målte 2,60 m x 2,60 m. Det havde tre vinduer og en stalddør,
og det kunne erhverves for 10.200 kroner inklusiv moms. Optagelserne her er fra indvielsen året efter. Kunstnergruppen Tusind Arme og Ben dækkede og i dag så kendte og etablerede navne som Bjørn Nørgaard, Lene Adler Petersen, Richard Winter, Erik Hagens og Poul Gernes. Under et besøg på Hedegårdsskolen fik Erik Hagens gjort den daværende afdelingsleder, senere skoleleder på Parkskolen, Poul Erik Jensen, så begejstret for et udsmykningsprojekt af skolens lidt kedelige og institutionsagtige gange. At Poul Erik med sin store begejstring og gennemslagskraft over for lærere og forældre i løbet af ganske kort tid havde fået alle relevante parter, lærerrådet, skolenævn, forvaltning, skolekommission og kommunalbestyrelse med på sin og Erik Hagens udsmykningsprojekt af skolen. Projektet skulle løbe over godt en uge i maj måned 1981 og skulle involvere alle elever og lærere fra 4. til 7. klassetrin. Skoledirektør Holger Knudsen var som altid med på nye idéer, der kunne bidrage til en sjovere og mere alternativ indlæring for kommunens børn og unge. Og han skaffede hurtigt de 60.000 kroner, der skulle bruges til aflønning af kunstnere samt materialer. Og fra den 4. maj til og med den 12. maj stod afdelingen C på den anden ende. Til tider så det mildest talt kaotisk ud. Men det skal jo som bekendt være skidt, før det kan blive godt. Og det blev godt. Endda rigtig godt, og her tænker jeg både på det færdige kunstneriske produkt, samt på den pædagogiske proces med børnene, der omfattede ikke mindre end 460 elever. Børnene kunne vælge sig ind på at arbejde med for eksempel grafik, gips, tekstil, træ, foto og meget mere. Og man kunne også vælge at gå ind i pressegruppen, der fik til opgave at dokumentere projektet for eftertiden. Og det er elevernes optagelser fra kunstugen, som Ballup-krøniken i dag nyder godt af. Som det ses af billederne, krævedes der ganske meget håndværksmæssig håndelag til projektet. Så det var rigtig heldigt, at man kunne få to arbejdsløse murere, Riffer og Helmer, til at instruere i sving med murskeen. Udsmykningen stod uberørt og intakt til slutningen af 90'erne, hvor alt desværre blev ødelagt under en storbrand.
For øst til vest, man har en vej, og også en halv for en udebar. På tværs af linje til, og der er en vej, en ring, den kaldes også, så ring mig her klar. Og der er jord og vej, det går til både høj, og der er vand og vej, for det er vand og vand. Og på det søndre mark, der har vi hele park, og alle buerne, de står og hænger spejl. Og der er store liter vand til kommunale, hvor man kan gå og lytte til sig selv. Og der er rene kvarter, der er jo rød, det er der høj, og hvor man ikke bliver er. Skovlunde Golfklub blev stiftet den 25. september 1980 af en lille kreds af aktive, interesserede Skovlunde borgere. Med ægteparret Kirsten og Per Henriksen, samt Henrik Hansen fra KDS som omdrejningspunkter. Skovlunde flyveplads skulle lukkes, og arealet var som skabt til en 18-hullers golfbane. I hvert fald efter de golfinteresseredes mening. Golfsporten havde hidtil haft et image hos mange danskere som en overklassesport for ældre mennesker, der hørte Rungsted og Gammel Holte til. Og det havde de sådan set ret i. Men sådan var det altså ikke helt længere. Mange såkaldte almindelige mennesker, både unge og gamle, fandt rigtig stor glæde af sporten, der både kunne tilfredsstille udøvernes konkurrencelyst, såvel som socialt behov. Hvis golfklubbens medlemmer havde regnet med, at der fluks ville stå en fuld færdig golfbane til deres rådighed, så tog de meget fejl. Statsminister Poul Schlüter og ikke mindst finansminister Palle Simonsen manede kommunerne til økonomisk forsigtighed, så vi ikke dumpede ned i Knud Heinesens dybe afgrund. Ja, alt begyndelse er svær. Så inden indvielsen af 9-hullers golfbane endelig kunne finde sted, skulle der komme til at gå lang, lang tid. Men efter utallige møder og forskellige løsningsforslag, kunne Skovlunde Golfklub den 19. august 1989 indvie en 9-hullers bane på det såkaldte Nordkalot. 5 år senere kom der 9-huller yderligere til i Herlev Kommune, så golfklubben i dag har 18-huller. Forinden havde man dog kunnet øve sig både indendørs og udendørs på såvel Skovlunde Skole som på Marbækbanen bag svømmehallen, hvor alle gik op i den svære kunst at ramme bolden og få den til at bevæge sig fremad. Den gamle Dals tapetfabrik var blevet indrettet til klublokaler med en række idrætsfaciliteter for foreningslivet i Ballerup Kommune og ikke mindst for beboerne i Hedemagleparken. Tapeten, som den nu hed i daglig tale, kom således til at danne rammen om en række forskellige aktiviteter, herunder også 1. maj-festlighederne for Socialdemokratiet. Den borgerlige regering var naturligvis skydeskive for de forskellige politiske indlæg, som blev fremført med en ganske betydelig vægt og pondus. Nogle forandringer i vores samfund. 1. maj er jo som bekendt international arbejderdag. Igen i år var tapeten i Ballerup rammen om Socialdemokratiets 1. maj arrangement. Udover underholdning for koret Vokaline, var der taler af folketingsmedlem Helle Dein, Arne Bæk og borgmester Ove E. Dalsgaard, som i sin 1. maj tale blandt andet sagde: Men der er unge, der ikke får en uddannelse. Og som måske heller... Socialdemokratiet var under Svend Auken, som havde afløst Anker Jørgensen som formand i 1987, blev genrejst til fordums styrke, og lidt til. For ved folketingsvalget i 1989 stemte ikke mindre end hver tredje dansker på Socialdemokratiet. Der skulle dog stadig gå 3 år samt et formandsskifte og en tamilsag, før det gamle Arbejderparti igen fik regeringsmagten. 1. maj-festlighederne foregik, som de havde gjort igennem generationer, med taler, morgenkaffe og gammeldansk. Inden man hen på formiddagen i samlet flok drog afsted til Fælledparken, hvor man fra frokosttid nød de kølige pilsner og de velformulerede spidende angreb på den borgerlige regering. Optimismen i mennesket. Vi mødes her 1. maj og fejrer det sammen. Jeg beskæftiger mig med det på den måde, at jeg synes, jeg får meget inspiration herude fra mit eget område, fordi Ballerup er en forgang. Helle Dein var opstillet til Folketinget for Socialdemokratiet i Ballerup-kredsen. Og med undertegnet som chauffør inviterede hun i denne valgvideo alle Ballerup-borgere på en bustur rundt i kommunen, hvor vi stolt fremviste kommunens mange fine tilbud af såvel natur som kultur.
Ballerup er blevet fri kommune, tænk jer bare. Kommunalbestyrelsen den sagde, at vi her i Ballerup kunne tage en passiar om hvordan den bedst kunne os behage. Ved I godt, at nu kan vi få lige hvad vi vil. Bare frem med ønskerne, sæt fantasien på spil. Fri kommune, det er sand. Et lokalt tv skal køre hele dagen. Med kommunens vise mænd, der overvejer, hvem der nu skal give den næste omgang fejer. Og når de beslutter, hvem der nu skal flås i ekstra skat. Og så kysser dansker os godnat. Rigs Baghus, eller bare Baghuset, som det senere blev kaldt, blev opført i 1906 i tilslutning til Rigs Købmandsgård. Efter at Rig AS ca. 70 år senere havde solgt bygningerne til Ballerup Kommune, fik daværende stadsbibliotekar Hjort Eriksen, Folmer Nielsen fra firmaet Rig, samt den mangeårige formand for Musisk Samråd, Kirsten Sørensen, den glimrende idé at indrette baghuset til et musik- og spillested for kommunens borgere. Og de havde snart fået både kulturudvalgsformand Holger Thomsen, et flertal i kommunalbestyrelsen og mig selv med på den gode idé. I 1982 fik vi med hjælp fra kommunens arkitekter samt arbejdskraft fra diverse arbejdsløshedsprojekter totalt renoveret huset fra top til tå. Og det er fra denne proces, at disse billeder er taget. Baghuset blev stillet til rådighed for de musiske foreninger i Ballerup Kommune. Den 31. august 1984 kunne baghuset endelig officielt indvies, blandt andet med revy i kabaretsalen på første sal. Og Syv Sind, senere Baghusrevyen, blev de næste 10 år en del af forårets kulturtilbud til kommunens borgere. Den gamle gårdsplads var som skabt til udendørsaktiviteter, når vejret altså var til det. Og mange børn har grinet og grædt med far og mor og bedsteforældre, når der var børneteater på gårdspladsen. Her, 25 år efter indvielsen, står huset smukt og velholdt, både ude og inde. Brugerne har i sandhed passet på deres foreningshus midt i byens hjerte. Her i Ballerup-krøniken 5 er der, som det ved selvsyn kan konstateres, flere små smagsprøver på Baghusrevyens vid og talent. Her hos Reme, det tog lang, lang tid. At man savnede kroen, kunne omsider alle se. Men det tog lang, lang tid. For man vil altid høre mange menneskers murren, når man vil give penge til kulturen. Men heldigvis så var et flertal ikke så stupid. Men det tog lang, lang tid. Ballerup Teaterforening Tema startede i 1967 med skoleinspektør Poul Dam som formand. Forestillingerne fandt sted i Lundbjergskolens festsal, senere på Ballerup Gymnasium på Balsopvej, og man kunne præsentere store, flotte forestillinger, som for eksempel Dollarprinsessen, med populære skuespillere som Preben Neergaard, Preben Kaas og Dirk Passer. I 70'erne flyttede man til Ballerup Bio i Ballerup Centret, og fra 1991 har Baltoppen været rammen om de mange fine forestillinger. Formanden for Musisk Samråd, Kirsten Sørensen, har sammen med ægtemanden Leif været det utrættelige omdrejningspunkt. Og Ballerupere kan i dag se tilbage på en perlerække af fine forestillinger. Og tit og ofte er vi blevet henrykket af landets bedste og fineste skuespillere. Temas Vise Værshus kan fejre 40 års jubilæum her i 2009.
og i de første 15 år havde man hjemsted på Ryttergården i Loen. Sammen med blandt andre Ole Søgaard, Gitte Broksø, Jørgen Larsen og mange andre, skabte ægteparret Kirsten og Leif Sørensen en tradition, der i den grad har vist sig langtidsholdbar. Og der var stuende fuld hus i Loen, hvad enten der blev inviteret til synge med arrangementer, eller kulturtilbuddet galt professionelle kunstnere som Poul Bundgaard, Bo Bendiksen, Jytte Appelstrøm, Bodil Udsen eller Bjarne Liller. Kirsten og Leif Sørensens indsats for kulturlivet i kommunen kan ganske enkelt ikke overvurderes. Utrættelige, charmerende og altid venlige og veloplagte har det velholdte ægtepar ved utallige lejligheder givet os store og dejlige oplevelser. Og selv i dag, hvor mennesker på deres modne alder sætter tempoet ned i passende leje, så fortsætter de uden tegn på træthed eller manglende gnist. Det er meget stort, hvad Kirsten og Leif har præsteret for Ballerup Kommune. Og så nåede vi endnu en gang her i 1989 frem til en ny musikfestival, der var endnu større, endnu festligere og endnu mere vellykket end den foregående to år tidligere. Der var føjet et ungdomstelt, lidt afsides liggende på fodboldbanen, til de etablerede telte, og herfra lød så ungdomsmusik fremført med betydelig lydtryk. I de etablerede telte med det lidt mere modne publikum sang man som altid med på de efterhånden ret kendte skotske og østrigske drikkeviser. Hvis man da ikke ligefrem foretrak at synge danske slagere sammen med Anne Lykke, John Olofsen og Jørgen Riis Poulsen i viseteltet. Om formiddagen hvilede man stemmerne og ørerne, som vi ser her, inden musikken hen over middag tog fart med overvældende styrke. Overalt hørte man konstant Jørgen Artbys festivalsang med tekst af Solveig Gerwig Andersen. Jørgen Artby var oprindelig lærer på Lundbjergskolen, medstifter af skoleorkestret, som vi hørte det i Ballerup-krøniken 4, og sammen med Kurt Iversen udgjorde han den daglige ledelse på Hedegårdsskolen med titel af viceinspektør. På denne skole fik han i løbet af dens første leveår i slutningen af 60'erne bygget en musikkultur op, som involverede både børn og voksne med en række sommerfester for hele Hedemagleparken. Festlighederne bar overskriften Halløj på Hedegårdsskolen. Disse sommerfester, hvor blandt andet skolekoret Maheba optrådte, blev starten på de store musikshows opført på det gamle Ballerup Gymnasium, senere hen i biografen i Ballerup Centret. Og fra 1976 flyttede man så de musikalske udfoldelser ned i Damgårdsparken, hvor de skulle blive i næsten 20 år. Jørgen var omdrejningspunktet for det hele, både administrativ, organisatorisk og kunstnerisk. Og med en utrættelig ildhu, begejstring og ikke ringe portion charme, fik han sine folk til at knokle løs i mange uger i forbindelse med festivalerne. Der var mange måneders forberedelse, før selve arrangementen kunne finde sted, og vi for første gang kunne synge med på festivalsangen, dirigeret af Jørgen. Udover at være et gennemført musisk og musikalsk menneske, så ejer han den sjældne gave at være i stand til at begejstre sine omgivelser og få dem til at løbe solen sort. Undvære nattesøvn i mange dage for et par gratis knækpølser og to små fadøl. Og han er still going strong. Med sine skiftende bands henrykker han stadig et stort og trofast publikum, både i baghuset og kulturcentret Baltoppen. Altså, der er ikke noget statisthonorar, det siger jeg med det samme. Gider I lige tage den bare en gang til? Ballerup fik jo som bekendt sit S-tog i 1949, som vi har set det i Ballerup-krøniken 1, fra oldtid til S-tog. Og her 40 år efter fik Ballerup Kommune så hele to S-togstationer mere, nemlig Malmparken og Måløv. Samtidig med S-togslinjen blev ført igennem helt til Frederikssund. En stor dag for statsbanerne, for Frederikssund og for Ballerup.
Ved indvielsen tog dronning Margrethe og prinsgemalen prins Henrik det nye S-tog fra Hovedbanegården og ud til Malmparkens station med et stort følge fra statsbanerne, Trafikministeriet og det daværende Amtsråd. Det var naturligvis en festlig dag lige fra afgangsfløjtet på Hovedbanegården, og stationerne var renvaskede og skurede, som pyntet med flag og blomster. Overalt på ruten var folk stemlet sammen i håb om at se det populære regentpar, og ikke mindst børnene var talrige repræsenteret. Hvad end de nu var med deres børnehave, eller mormor, eller farmor havde taget dem med ud for at vinke. På Malmparkens station blev de straks modtaget af teknisk udvalgs formand Skjold Jacobsen og fuldt til Ballerup station. Her ventede kommunalbestyrelsen, der var opmarcheret ved den nye banegårdsterminal. Så ikke så underligt, at alle havde iført sig deres fineste pus her på den nye banegårdsplads. Så måske kan være noget sværere at kende fra indledningsbillederne til denne udgave af Ballerup-krøniken. Mange gamle ballerupere kunne bedre lide den gamle banegårdsplads, med den gamle banegård og det gamle posthus. Og det havde de bestemt også givet udtryk for i begge lokalaviserne. Men denne lokale polemik kendte dronning Margrethe heldigvis ikke noget til. Så hun nød sikkert bare musikken fra Ballerup Big Band, dirigeret af Jørgen Arten. At byde deres majestæt og deres kongelige højhed hjertelig velkommen til Ballerup. Dagen er historisk. Det er, så vidt vi har kunnet spore det i vores historiske arkiver, første gang siden Christian den 4.'s tid, at der er kongelige gæster på officielt besøg i Ballerup. Kommunen får hele to nye S-stationer, nemlig Malmparken, som vores kongelige gæster for få minutter siden var med til at indvie, og Måløv, som nu optages i S-togs familien. Med nødtvunget måtte regentparret bryde op fra den dejlige musik i Ballerup og ilde videre til Måløv, hvor den gamle stationsbygning heldigvis stadig stod og så ud nøjagtigt som for 100 år siden. Hvor Herman Bang i disse landlige og idylliske omgivelser lod sig inspirere til at skrive Ved vejen. Og hele Måløv by var med frem for at hylde de kongelige højheder, som nød synet af de mange dannebrogsflag og de søde børn fra Måløv skoles sangkor. Og regentparrets besøg i Ballerup gik naturligvis ikke upagtet hen over Baghusrevyens tekstforfattere, hvor Gunnar Ebbesen i års revy førte sig frem som majestaten, dog efter sigende, uden at denne, altså hendes majestæt, blev sur. Men hun er vel efterhånden også vant til lidt af hvert. Lige siden det smukke forår 1986, da prinsen og jeg prøvede at køre med toget til Høje Taastrup, har mine tanker været sendt på langfart til denne dag. Dagen, hvor det nye stationscenter i Ballerup skulle indvies, og hvor jernbanestrækningen Frederikssund-Ballerup tager sit brug. Som de danske statsbaner dog galopperer afsted, som særlig Lumby ville have sagt. Så blev det atter vinter og jul i Måløv, som dronning Margrethe og prins Henrik nu, meget nødtvunget, havde forladt til fordel for Marselisborg, hvor dronningen sad og øvede sig på årets nytårstale, og hvor prins Henrik legede hunden efter kødbenet med sine gravhunde. Men i Måløv var alt, som det plejede ved juletid. Sneen lå højt i gaderne. Der var trængsel og alarm i købmandsgården hos Jørgen Andersen, hvor de travle husmøder, bekymrede, om og om igen, talte de sørgelige rester i pungen. For 80'erne havde ikke været nogen pengemæssig dans på roser, heller ikke i det ellers så idylliske og driftige Måløv. Men der var håb forud. 90'erne opsvinger var på vej, men forinden skulle dommer Hornslet lige have ravet en del kastanjer ud af ilden for nogle herboende tamiler, samt have luftet et par gamle gulvtæpper. Og sådan har vi jo alle sammen nok at se til.
There are places I remember.